Thise Mejeri modtager masser af mælk fra vores andelshaver. 300.000 liter om dagen bliver det til. Og mælken kommer fra køer med mange forskellige racemæssige baggrunde. Der er flest sortbrøde, men der er også jersey og nogle enkelte røde danske malkeracekøer. Den fedtprocent, gennemsnitlige fedtprocent, der er i det mælk, vi modtager her på mejeriet, er betydeligt større end det mælk, vi bruger, når vi producerer drikkemælk, yoghurt, ost og skir for eksempel. Så vi har et flødeoverskud, et fedtoverskud. Og det anvender vi jo i smørkammeret til smørproduktion. Lad os gå ind i smørkammeret. Du producerer smør af det fløde, vi har her fra mejeriet i overskud fra de andre produktioner. Er det muligt kort at fortælle, hvordan er det i grunden, man laver smør? Jamen altså, vi får jo noget fløde ned på skumsagen på det er fedt, man ikke kan bruge i de øvrige afdelinger til konfræse eller til flødetap. Sender vi herop, og så syrner vi det med en mælkesyrebakterie, og så sætter vi det ned til optimal pH for en udkærning. Hvor lang tid tager sådan en proces? Det tager mellem 12 og 14 timer at syrne det, og så tager det cirka 4 timer at køle det og modne det bagefter. Er det så en slags creme fraiche, der ligger der? Det er en fantastisk dejlig lækker creme fraiche 38, som er det allerbedste, man kan lave smør ud af. Det er den lille kerne? Ja, vi har en produktion hver dag af specialsmør, men selvfølgelig ikke i de store mængder. Men det er ikke alt tisesmør, der bliver produceret på den lille kerne? Nej, det er det ikke. Nej. Skal vi gå hen og kigge på den store kerne? Det kan vi godt. Vi går hen og kigge på storebror. Det er så den store smørkerne? Det er den store smørkerne. Det er storebror til lillebror. Er det også specialsmør? Ja, altså den bliver primært brugt til vores gammeldags kernemælk, som vi bruger til gammeldags kernemælk og koldskål. Og så 1 til 2 gange om ugen bruger vi den til vores sydsalt, hvor vi jo ligesom med persillesmør tilsætter fløde til kernen, kerner det ud og gør smørt færdigt, tilsætter sydsalt og laver noget fuldstændig fantastisk smør ud af det og pakker det. Så vores kernemælk kommer fra en smørkerne? Ja, det gør det. Alt vores kernemælk er igennem den der. Og der er sæson på kernemælk og koldskål? Det skal jeg love for dig, ja. Og nu her nærmer vi os juni måned. Er det højsæson nu? Det er til, altså helligdagene gør jo meget ved folks forbrug af kernemælk og koldskål af en eller anden mærkelig årsag. Men lige så snart det bliver varmt, ja, så kan vi mærke det. Og så skal vi køre noget kernemælk igennem, ja. Så når du kan se, der bliver solskin og høje temperaturer på søndag, hvornår er det så, at du skal reagere? Gerne inden. Jeg skal gerne reagere 2 til 3 dage, inden det bliver varmt. Så vi bruger lang tid på at kigge på vejrudsigter, og hvordan ser det ud, og hvornår er helligdagene, og hvordan tror vi folk, de køber. Okay, det var den anden kerne. Så er der smørkanonen. Jeps. Den skal vi også se. Vil du vise os? Der er den så smørkanonen. Det lyder jo lidt krigerisk. Ja. Men den skyder ikke med smør, vel? Jo, den skyder lidt med nogle smørkugler ind igennem systemet. Men nej, det hedder bare en kanon. En smørkanon. Det er egentlig et meget simpelt princip. Fløden kommer ind i den ene ende igennem et kerneris. Bliver kernet ud. Ligesom et piskeris. Ligesom et gammeldags piskeris. Ja. Så bliver den kernet ud. Kommer ind igennem sitrumlen, hvor man dræner kernemælken af. Kommer ned i ældreafdelingen, hvor vi ælter smørt færdig første gang. Så tilsætter vi vand og salt, hvis det er det, der skal i. Så hiver vi det igennem et vakuumkammer for at trække luften ud af smørt, så den bliver, tæt. Og så putter vi det igennem en ældreafdeling og en smørpump for at gøre det helt færdigt, sådan at det er en homogen masse, som man kender fra pakken, når man er derhjemme. Hvad er så fordelen ved denne her i forhold til kanonerne? Fordelen ved den her, det er jo, at den kan jo køre uendeligt, hvis man kan sige det sådan. En kerne kan kun have en given mængde fløde, når så det er kernet til smør. Enten skal det i en smørvogn, eller så skal det jo pakkes, inden man kan gøre den ren og hive fløde igen. Så den her, den kan fjerne noget mere fløde, end en kerne kan. En kerne kan jo kun lave, det er jo sæt, det er jo batch-kørsel. Er der forskel på kvaliteten af det smør, der kommer ud af smørkernen i forhold til smørkanonen? Der skal jeg jo gerne sige nej, men der er jo så, hvis man skal smage smør, så skal det være kernesmør. Det smager helt fantastisk. Ja. Der er en kæmpe stor smagsmæssig forskel på kernesmør
i forhold til kanonsmør. Selvom det er lavet af Selvom det er fuldsyrende det samme fløde, Ja. så sker der bare noget inde i kernen, der gør, at det bliver en lille smule bedre. Men der er rigtig mange af vores kollegaer siger, at det her smør kvalitetsmæssigt er fuldt på højde med det andet smør. Men smag og behag, og det er jo sådan lidt individuelt. Vi plejer jo at gå og grine lidt. Dem, der kun er på de her mejerier, hvor man kun smager lurpak, det er jo ikke på, at det smager rigtig smør. Nej. Men sådan er det jo. Det er derfor, de ikke kan kende forskel. Ja, og vi kan begge dele. Vi kan begge det. Vi kan det hele. Ja, og bagerierne, industrikunderne, de kan godt lide. De kan godt lide det, ja. Altså, særligt bagerierne er fuldstændig pjatte med det, fordi at der er en helt anden aroma i det. Ja. Og i og med også den sammensætning, vi har af vores fløde med hjertet, gør, at du har noget mere smag, og smørt også er noget blødere, når du tilvirker det til bageri. Tak Jens, det var rigtig spændende at høre det her. Vi er jo på rundtur på mejeriet, så nu skal vi videre til den afdeling, der måske leverer allermest fløde til din afdeling, nemlig kartontapperiet. Ja, det var en god idé. Ja, der går vi hen nu. Tak skal du have. Og du kan godt finde dig ned. Ja, det kan jeg. Ja, det var godt. Og jeg er ikke rød hen på.